Velkommen endnu en gang tilbage til endnu mere konge af Premier League her på kanalen. Og ja, den kommer en lille bit smule sent ud i dag. Det skal siges, den her video kommer sjovt nok ud i dag søndag, hvor Chelsea og Arsenal spiller, hvilket også er sådan lidt nederen. Men okay, jeg sidder og optager den her video klokken 12. Og det skal bare lige siges, normalt plejer jeg altid at optage en dag forud, men jeg var sådan, jeg skal have en video i dag, jeg skal have kongen af Premier League i dag, så ja, here we are. Det er også derfor, jeg har hverken, altså hvis håret sidder lidt, okay, whatever, du ved, jeg har stadig brillerne på og så videre, fordi jeg slet ikke, altså jeg legit på stedet set lige stod op, ja, det første jeg gør, det er, at jeg bare satte mig herover, så jeg kan optage. Og jeg vil bare gerne lige understrege det, fordi jeg vil bare gerne lige sådan, altså, kan vi lige appreciate, at jeg nåede det her punkt, hvor jeg offer mig så meget. Jeg har aldrig troet det her om mig selv. Altså for et halvt år siden, eller Kraus for et år siden, eller hvor det var, havde været sådan et, fuck det, vi tager det en anden dag. Men nej, vi skal fandme have noget content ud til folket. Så ja, det håber jeg, det håber I appreciate i hvert fald. Jeg synes bare lige, vi skulle lige tage et moment, bare lige understrege det. Jeg ved ikke, hvad der er sket med mig, men jeg er kæmpe stor fan i hvert fald. Så ja, det er faktisk også derfor, jeg tænker, der er sgu ikke så meget tid at spille her. Boys and girls, vi skal selvfølgelig bare direkte i gang med episoden her. Lad os lige hurtigt tage et kig på stillingen, fordi det er lige for en god ordens skyld, lige få styr på, hvordan det står til. Og som I kan se, vi ligger nummer 1, 7 point foran United, og hele 11 point foran City. Så City er nok sådan mere eller mindre ude af racet. Det er mere United, vi lige, som sagt, lige skal sørge for at få rystet af. Men altså igen, 8 kampe tilbage i Premier League, det ser virkelig, virkelig, virkelig fornuftigt ud. Så ja, vi har Leicester i den første kamp. Det bliver ikke let, men lad os se, hvad vi kan få ud af det. Og vores opstilling, den har vi altså her. Lad os bare lige tage et kig på den hurtigt, fordi vi har så kigget på kassen, men der er også sket lidt ændringer, blandt andet allerede i forsvaret. Emerson er inde på venstre bakken. Christensen starter, selvom han har egentlig været sådan rimelig inde omkring. Men alligevel, Silva og Spilkurs er stadig selvfølgelig på plads. Kanté er også. Vi har Jorginho Verratti på midtbanen, men Mason Mount får lov til at starte på den offensive midtbane også. Werner Havertz op foran, det er selvfølgelig bare the usual. Men ja, det er egentlig fordi mange spillere er bare sådan rimelig trætte. For eksempel Chilwell var helt færdig, Ziyech var fuldstændig færdig, Modric for eksempel også. Så derfor er det, jeg lige har byttet bare en lille bit smule rundt på det. Rüdiger var nærmest også, han lige en, der var død nærmest den energi, han havde tilbage. Så ja, det er derfor, vi stiller sig lidt skævt op. Trods alt i forhold til, at det alligevel er Leicester, vi skal møde. Men lad os håbe, at det ikke kommer til at genere os alt for meget. Jesus Christ, altså okay. Bare lige så I klar over det, der er gået 10 minutter nu, og Leicester har bogstaveligt talt spillet sådan her hele. De har spillet sådan her hele tiden indtil videre. De har legit bare kørt den op på sådan halvdelen af min banehalvdel, og så hjem igen. Så får de ned på kanten, og så kører de den hjem igen. Legit, i kvarter nu. Jeg har ikke rørt bolden. Oh my god. Det her, det er for sindssygt. Jeg kan ikke få fat i bolden. Wait, jeg må lige. Ej, jeg skal lige prøve at se det her. Oh my god, jeg har ikke rørt. Det er sygt, det der. Boys, jeg har legit ikke været i nærheden, fordi de prøver slet ikke på noget. Legit, se. Sådan der. Ui, vi fik den. Ja, tjek. Endelig, mand. Kom så. Nu er det fandme tid til at skabe noget. Åh, oh, nevermind. Jeg mistede bolden igen med det samme. Shit. Det går nok, det går nok ekstremt, det der. Jeg har aldrig oplevet noget som helst lignende. Ui, det er sgu en farlig bold, det der. Kommer ind. AC, den skal være styr på. Ja, den bliver så clearet lige ud. Hold da kæft. Okay. Og så den afslutning afsted. Det var alligevel ikke så dumt igen. Øj, så han løb derude, Aspi. Flot spillet. Øj, Kai Havertz får den faktisk med det samme. Trækker ind til venstre benet. Jeg skulle måske have lagt den videre til Werner, og så alligevel ikke. Og så alligevel ikke, fordi det er jo selvfølgelig Kai Havertz. Det er jo selvfølgelig manden med det fantastiske venstre. Hvad fanden? Okay. Hvor kom det der fra? Jeg trykker en kryds, og så my man, han lader bare at lave fucking breakdance. Midt på det hele. Det er fandme også i orden. Det er sådan en fantastisk bold, Aspi får sendt afsted. Igen, jeg er lidt i tvivl om, at vi får gjort det rigtige. Jeg ved ikke helt, hvordan forsvarsspilleren ikke får taklet mig, men altså, hey, det er, altså, vi kan ikke klandre afslutningen i hvert fald. Den sidder så smukt, den der. Det er jo godt blive farligt, det der. Det er ed og med noget af en bold, han får sendt afsted. Ej, hvordan? Ej, han får vendt på mig. Åh, oh, nej. Oh shit. Oh. Jeg er ikke lige regnet med, at de kom så lidt igennem, men shit, det er godt taget af keeper til gengæld. Flot af. Ja tak. Okay, der kom den så. Vi skulle lige have bolden først selvfølgelig. Nå, her er der bedre fortalt. 1-0. Faktisk lidt chancer i kampen her alligevel, men det der med Leicester legit bare sådan. Altså, jeg skal lige se, hvor meget bedre det blev, fordi I swear to God, de laver ikke noget med bolden. De laver ikke noget.
Altså, de spiller den bare rundt. Det er fuldstændig, fuldstændig vanvittigt. Og så prøv at se, hvor de har haft boldbesiddelsen henne. Altså, det er jo ikke, det er jo ikke, altså, de er ikke i nærheden af at skabe noget. I mean, I don't get it. Nå, det er sådan set også ligegyldigt. Altså, vi får 1-0, så jeg kan selvfølgelig ikke brokke mig. Og vi har alligevel skabt, ja, vi har skabt mulighederne, på trods af, at vi har bolden bogstaveligt talt 20%. Eller det vil så faktisk sige mindre, vi har den 1%. Jeg sidder lige tænker på, om der er behov for at lave nogle udskiftninger. Og der kunne måske godt være, for eksempel, fordi Kanté ser sådan lidt træt ud allerede. Han har spillet mange kampe for os også, så måske giver det god mening bare lige at smække en Zakaria ind, for eksempel. Og så kører vi her. Ja tak, og vi får den skulle lige stukke udenom. Kai Havertz er afsted. Timo Werner, han er altså også løbet ind på midten til Timo Werner. Og vi gør det til 2-0. Hvor er det smukt, det der. Altså lige den der lille chipbold fra Havertz selvfølgelig. Altså, jeg vil sige her, igen, jeg har sat den på legendarisk, men Leicester, det kan godt være, de har bolden, men de laver ikke noget. Legit, de har bolden lige før, jeg har godt ikke taget med Sherlock, for der kommer ikke noget ud af det. De sender en bold afsted, Cengiz Ünder har en friløber, manden stopper op for spillet tilbage. Altså, hvad laver de? Jeg ved godt, det ikke skal brokke mig, men alligevel, altså, det må da gerne være lidt udfordrende. Det er legit bare sådan, de skaber ikke noget. Og så kan vi bare løbe op og køre et kontra, score et mål, flot lavet til gengæld. 66 minutter spillet, så vi skal lige få lavet de sidste par udskiftninger også, mens vi er i gang. Igen, kigger på, hvem er træt? AC er træt, jamen så ud med ham, ind med Zuma. Og så tænker jeg, at Hudson-Odoi får lov til, så alligevel, ja, det er også lidt nederen, fordi Hudson-Odoi er bare en spiller, jeg allerede bruger. Så, I don't know. Ved du hvad, vi smider sgu bare Tammy ind i stedet for Havertz. Jeg er tilbage til Leicester her, måske lige kan få pyntet på resultatet. Gør det lidt spændende her til sidst, who knows. Indlægget, den ligger faktisk ikke særlig dumt. Men altså, det er så ikke lige, det er ikke lige James Maddison, du vil have på de hovedstød der i hvert fald. Og således bliver der altså flottet af, efter 92 minutter. 2-0 får vi altså en sejr på her over Leicester, som ikke er et nemt holder med, ikke et nemt sted at komme. Og vi tager til, og ja. Lad os bare sige, at vi havde fuldstændig styr på dem. Altså, der var faktisk ikke så meget at komme efter der. Igen, de havde selvfølgelig boldbesiddelsen, men de skabte aldrig rigtig nogen sådan helt farlige chancer. I kan se, de havde nogle skud ud fra. That's pretty much it. Så ja, der er ikke så meget at sige her. 2-0 vinder vi. Igen, jeg synes bare, det er nederen, at jeg sætter den op på legendarisk, og at det eneste, der bliver mere udfordrende, det er bare at få fat i bolden. Men det er ikke, fordi de skaber mere. Det er sådan lidt, ja. It is what it is, men altså igen, jeg kan selvfølgelig klage, vi vinder 2-0. De her 3 point, de er sindssygt vigtige. Og med den kamp overstået, så har vi altså endnu en banger til jer. Det er Champions League kvartfinale, hvor vi skal møde ingen andre end Liverpool. Og jeg vil gerne være der, så jeg er mega excited. Også fordi jeg ved godt, det er kun serien hedder Kongen af Premier League. Det er godt, at vi skal prøve at vinde Premier League. Men altså, jeg vil altså også gerne lige se, om vi kan gå hele vejen i Champions League også. Vi kan se, det store hold, der er tilbage. Det er kun de store, svære hold, der er tilbage. Liverpool, Chelsea, Barca, Atletico, Dortmund, City, Real og Bayern. Altså det her, det bliver... Altså det er, hvis, igen, som jeg sagde sidste episode, hvis de her 4 kampe skulle spilles i virkeligheden, nøj. Altså, ja, det vil være en treat for os alle sammen. Så ja, virkelig, virkelig spændende, hvordan det her kommer til at gå. Så derfor tænker jeg bare, vi skal selvfølgelig ind og sætte vores holdopstilling. Og som I kan se, så har vi den på skærmen her, hvor vi har Kepa på kassen, Chilwell, Rüdiger, Silva og James nede i forsvaret. Reece James kommer ind i stedet for at spille Quetta. Midtbanen den består af Kanté, Jorginho, Modric og Ziyech. Og selvfølgelig, som altid, jeg siger det hver gang, men altså, ja, der altså, de bare, det er bare, Werner har så foran, de er aldrig trætte, og de er bare vanvittige. Så altså, det er bare perfekt, som vi kan se igen. Ja, stiller egentlig nogenlunde så stærkt der, som vi overhovedet kan. Hvad hedder det? Liverpool har eddermame mange problemer med trætte spillere. Altså Roberto Firmino er helt smadret, Salah er helt smadret, Fabinho er helt smadret, Robertson er heller ikke på toppen, selv Mané, Henderson mangler lidt, Ginter. Jeg går ind i Rader, selv fucking Alisson er sådan mega træt. Hvordan kan en målmand være mega træt? Det forstår jeg slet ikke. Men altså prøv lige at overveje, at de har hentet. Sådan, de har nærmest en helt ny sådan baglinje. De har Umtiti og Ginter og Kepa. Hvor fanden kom det fra? Nå, anyways, lad os håbe, at de kommer til at give os problemer i kampen. Ja tak, Modric. Det ser satme et godt sted at vinde bolden på. Timo Werner i dybden her. Ind til højre skøjten. Jeg bliver lige blokeret i sidste øjeblik, mand. Vi holder på den endnu måske. Chilwell. Lad os prøve at se, om vi kan få smækket den ind over. Det er Luka Modric af alle spillere. Ja, okay.
Oj, det var faktisk Reece James, men ved du hvad, vi tager altså også bare en Timo Werner her. Lad os prøve det korte hjørne. Ja, okay, det var ikke den bedste afslutning, men vi får et hjørnespark ud af det. Ah, shit. Jo, ved du hvad? Ah, come on. Oj, var der god plads til Sadio Mané ude på kanten. Reece James. Oj, han bliver sat. Åh, det er godt forsvaret. Nej, hvad laver jeg? Jeg står og tror, jeg kan... Jeg ved ikke, hvad fanden jeg egentlig tror, jeg kan. I hvert fald noget, jeg selvfølgelig ikke kunne. Jeg tror, jeg bare prøvede sådan, at jeg kunne sådan lige snige mig udenom. Den skal selvfølgelig bare væk. Den skal spilles ud. Den skal clears. Der skal gøres alt andet, end det, jeg gjorde i hvert fald. Det var ed om... I'm sorry to say, det var fandme elendigt. Det var godt nok elendigt, lader mig. Altså, oh my days, man. Kai Havertz her. Oj, kommer lige ind til venstre skøj. Den Kai Havertz igen. En redning af Alisson. Oj, Timo Werner, han er altså stukket der. Ja, det er perfekt. Det er en perfekt bold i dybden til Timo Werner. Kan lige prikke den under... Man mangler lige det sidste. For at prikke den under Alisson, man. Seriøst, vi har alt spillet, altså. God plads her. Oj, Sheik, jeg har set ham. Ja, tak. Videre her. Ind på... Det var ikke til Modric. Oh my days, man. Jeg fucking tilter. Jeg tilter. Det var til Kai Havertz. Jeg holder... Oh my god. Jeg forstår ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Hvordan er vi bagud noget her, man? Vi har alt spillet. Sådan Liverpool har ikke haft en skid ud over deres eneste chance, der, som jeg jo legit gav dem væk. Oh my god, altså. Og så, I'm sorry, det tilter mig bare, at jeg legit har en friløber. Ligger den ind til Havertz og står helt fri inden foran. Og spillet vælger at være sådan, han har nok lyst at spille den tilbage i feltet. Nej, det har jeg ikke. Oh my, for fuck's sake. Så kører vi her, Reece James. Come on, man. Der er bare én vej, og det er direkte ned mod målet. Kepa, prøv at man kan følge med ham. Skal måske prøve indlægget der. Vi trækker hjernspark, okay. Den der, den ligger ikke dumt, Timo Werner. Ja tak, endelig får vi den, man. Goddammit, løber lige ud til... Hallo, Jorginho? Okay, nej. Jeg prøvede sådan at løbe ud til ham og ville sådan juble med ham, men ja, okay, vi tager det der i stedet for, men altså, ja. Til gengæld, indlægget der, den fejler altså ingenting. Den ligger jo bare lige, hvor den skal have lige skallen på Timo Werner. Altså, simpelthen så fint lagt ind. Det er så også lidt skidt, at forsvarsspilleren ikke kommer op til. Jeg ved ikke, om det er ham der Kepa, eller hvem fanden det er. Altså, Timo Werner må jo ikke få lov til at stå så fri på hjørnespark. I mean, det er Timo Werner. Men hey, vi tager det. Ja, så tænker jeg jo sådan set, at man lige i samme ombæring kan lave et par udskiftninger her igen. Vi skal virkelig sørge for at spare på vores spillere, fordi de er godt nok trætte. Det er også bare et tight program, der er nu. Altså, det er helt ekstremt. Hvis vi nu lige smækker en Pulisic ind her i stedet for Ziyech. Vi smider Zakaria i stedet for Modric. Og vi smider AC ind i stedet for Rüdiger. Havertz. Op og vende den der. Ja, der er bare ikke rigtig... der er ikke rigtig nogen, men altså... Ja, så bliver det vel også bare for i dag her. 1-1 bliver den altså på udebane mod Liverpool i første kamp. Så vi skal jo lige huske på, det er jo faktisk et rimelig okay resultat. Men det er resultat, så er vi videre. Vi er videre i returkampen, hvis den holder den her på grund af udebanemål. Så, I mean, det er faktisk fornuftigt nok. Jeg vil dog sige, altså det er legit os, der har alle chancerne. Sådan, det er os, der har alle spillet. Og igen, Liverpool har alt boldbesiddelsen, ligesom en Leicester før. De skaber bare ikke en skid. Så, what can you do? Men ja, 1-1 bliver den her. Overordnet set, jeg er lidt ned over, at vi ikke rent faktisk får scoret på de chancer, vi har, men at vi får et eller andet resultat med her igen, det burde jeg være så tilfreds med i hvert fald, sådan overordnet set, så ja, vi tager det gerne. Og ja, så tænker I nok, okay, vi har lige mødt Liverpool, vi har lige mødt Leicester, det er to store hold, vi har mødt i samme episode, skal vi virkelig til at møde tredje også? Nej, det skal vi ikke, det er bare Arsenal, så... Don't worry. Slap af, Arsenal-fans. Det er bare jokes, okay? Men selvfølgelig, som vi kan se, vi har altså Arsenal næste kamp. De ligger nummer 12. Ja, career mode er i hvert fald realistisk. Okay, jeg skal nok stoppe. Også fordi, ved I hvad der er mega akavet? Jeg sidder og siger de her jokes. Jeg ved ikke, hvor den her video kommer op, men den kommer formentlig op efter kampen er spillet. Eller sådan lige når kampen vil være færdig. Altså, hvis vi jo faktisk taber til Arsenal, så ligner jeg bare kæmpe taber lige nu, mand. Så please, Chelsea, ikke tab. For altså, de her jokes, jeg sidder og laver nu, det er lidt...
Hold kæft, jeg kommer til at se åndsvagt ud. Nå, anyways, som sagt, vi har kampen mod Arsenal, ligger nummer 12. Vi ligger godt til i ligaen med 7 point for United. Igen, vi skal selvfølgelig bare sørge for at holde den føring. Og det er også derfor, at vi liner op med næsten vel nok det stærkeste, vi kan starte med. Hvis det er, det egentlig ikke er det stærkeste. Med keeper på kassen, Aspi, Silva, Rüdiger, Choron i forsvaret, Kanté, Verratti, Modric, Sieg på midtbanen, Werner Havertz op foran. Jeg tror legit ikke, der er en spiller, jeg kan skifte ind her, som er i hvert fald højere rated, end hvad vi har. Så ja, altså det er, we mean business. Vi skal ud og have 3 point mod Arsenal her. Sådan der. Så er vi kørt her, og jeg skulle, ja, skulle måske have set Havertz i løbet i første omgang, men vi har den der endnu. Timo Werner. Og hvem har vi der? Hakim Ziyech ind til højrebenet. Ja, okay, vi tager den med. Jeg var ikke meget farvet med det højreben der. Det skal jeg gerne være ærlig indrømme. Jeg tænkte, kan han sparke den? Well, det kunne han. For det er Hakim Ziyech. Han er vanvittig. 1-0 til os mod Arsenal her. Flot mål. Meget tålmodigt. Holder på den. Stikker den på det helt rigtige tidspunkt. Altså, og Ziyech, altså igen, han skal jo bare sparke den med højrebenet. Det kunne han heldigvis godt. Han er trods alt professionel forholdsspiller. Oj, wow, det er godt spillet. Oh my god. Oh my god, det... Hvorfor er det, Havertz, han føler for at gøre det her? Hvorfor er det, at han trykker kryds, at Havertz' standard jubelscene er legit breakdance? Der er aldrig den sidste person, jeg kunne forestille mig at se breakdance. Men body check den der bold, der Timo Werner. Nej, hvor er det sygt, man. Spiller forsvaret fuldstændig ad. Og Havertz skal jo bare sparke den i kassen, og den står simpelthen 2-0 til os på sådan 5 minutter. Øj, hvor det godt spillet. Timo Werner her. Lige en lille... Øj, det havde været frækt ellers, hvis den var gået ind. Lige en lille chipper. Men det var måske også for meget det gode. Godt spil. 1-2. Det var så til Timo Werner, men okay. Øj, ved du hvad? Jo, vi tager det med. Kom nu, Timo Werner. Jeg skulle lige så sige, sådan, jeg prøvede at lave en ball roll, og så manden her står bare... Kigger bare. Og så tænker jeg, fuck it, så skyder vi i stedet for. Det gør vi så, at den går ind. 3-0 til os. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg kan huske for et halvt år siden, altså, eller lige da, altså generelt i løbet af hele serien, men også bare sådan, da vi, altså sådan, da vi startede ud her igen med at lave serien. Okay, han får faktisk en lille findelse et sted alligevel med Werner. Det er faktisk ikke så dumt lavet. Men jeg kan bare huske i starten, med sådan et, åh nej, legendarisk. Sådan, jeg frygtede det bare. Nu vinder vi over Arsenal 3-0. Det er sådan et, hvor... Ja, okay. Når det lige før, jeg tror, ja, i samme ombæring bliver det selvfølgelig flottet af. 3-0 til os ved halvlejen. Ja. Yeah. Det er lidt crazy. Så ved I, hvad jeg faktisk tror, jeg gør? Ja, det kan være lidt... Okay, ved du hvad? Lad os lige hurtigt få lavet de tre udskiftninger, fordi jeg ved, det skete nemlig ikke sidst, da jeg gjorde det, jeg tænkte mig at gøre nu. Så lad os lige få sat en... lad os lige få sat en Zakaria ind. Vi tager... Ikke sådan der, nej. Tag med Abraham i stedet for Werner. Og vi smækker en Mount i stedet for Ziyech. Og det jeg kommer til at gøre så, det er, at jeg går lige ind i kampen, så jeg sørger for, at det lige bliver skiftet ind. Igen, fordi da jeg ikke tidligere gjorde det, så skete det faktisk ikke. Det blev faktisk ikke skiftet ind. Og så springer vi faktisk bare til resultat. Og det gør jeg to også her. Et, fordi sjovt nok, det er 3-0. I mean, vi burde ikke kunne smide den her. Men også den anden ting, det er faktisk, at så kommer vi lidt hurtigt færdig med episoden. Hvilket betyder, at jeg faktisk kan, der er faktisk større chance for, at jeg kan få den udsendt i god tid i dag. Så det håber jeg, I forstår i hvert fald. Så ja. Lad os gøre det. Please. Okay, vi vandt faktisk bare 3-0. Okay, thank god. Fint. Super. Så vi får faktisk... Ja, altså, der er ikke flere mål. Og det betyder, at vi får clean sheetet. Så ja, faktisk, ja, det er rimelig tilfreds. Og så bare lige hurtigt for en god skyld. Dyrk lige det her. Vi er 9 point foran United. 9 point foran. Med 6 kampe tilbage. Det vil betyde vel egentlig mere eller mindre. Alt afhængig af, hvordan det går selvfølgelig. Men hvis vi vinder vores... Ah, okay, det er måske for tidligt at spekulere det. Anyways, jeg prøver bare at se, om vi sådan, hvor mange kampe vi skulle vinde for at være sikret. Men ved du hvad, fuck det, vi tager til den tid. Potentielt kan vi jo være sikret i næste episode. Altså man kan sige, det kunne vi så også i den her. Det kræver bare, United taber alle deres kampe, og vi vinder alle vores kampe. Men ja, jeg vil bare lige hurtigt vise det. 80 point er vi så på 6 kampe tilbage. Det begynder at se rimelig fornuftigt ud, det her. Vi kan se i næste episode, der venter Liverpool returgør i Champions League. Det glæder mig virkelig meget til. Det bliver utroligt spændende. Men som sagt, det bliver først i næste episode. Fordi for nu, så var det altså det for den her video her. Mine damer og herrer, igen,
Den kommer, altså nu må vi se, hvordan den kommer ud, men jeg tænkte, ved du hvad, hvis vi alligevel får en 3-0, lad os simulere kampen, så kan jeg komme videre, jeg kan få den redigeret, jeg kan få den lagt op. Så rent faktisk, måske forhåbentlig kan få den lagt op, før Arsenal og Chelsea spiller. Det er faktisk sådan lidt det, jeg håber på, at jeg kan. Det kunne være virkelig, virkelig nice. Så ja, vi ser, hvad der sker. I ser den selvfølgelig bare, når I ser den, så ja. Og hvis I har set den, altså hey, hvis I har nyt den, som altid, I er velkommen til. Gå ned og smid like på den. Skriv en kommentar, sætter virkelig, virkelig stor pris på generelt al den støtte, jeg får lige for tiden. Det er virkelig fantastisk, så ja, bare kan lige sige tusind tak til jer alle sammen for det i hvert fald. Men ja, udover det, så er der selvfølgelig igen at sige end, som altid igen. Tusind tak, fordi alt I så med alle sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.